meget af en komponists kunde eller virke er jo at have evnen og fantasien til at forestille sig, hvordan det er at spille bratsch. Og det kræver selvfølgelig noget grundlæggende viden om positioner og alt det der, og muligheder, og hvad man kan og hvad man ikke kan. Og det har jeg selvfølgelig igen et langt liv sat mig ind i. Og så bruger jeg min fantasi. Jeg vil sige, jeg forestiller mig, at jeg er en bratschist, når jeg skriver en bratschkoncert. Og så vil jeg sige, så jeg prøver at gå til grænsen. Jeg prøver også at gå over grænsen, i og for sig. Ari, dirigenten, sagde netop til mig, at han mente, at det her måtte være den sværeste bratschkoncert overhovedet. Og det har jeg ikke noget imod, fordi der er et element af sport i at skrive en koncert også. Og det er jo ejendommeligt, at man kan løbe 100 meter hurtigere og hurtigere. Altså på et eller andet tidspunkt skulle man tro, at man var nået en grænse. Nu kan det ikke løbe så hurtigere, men alligevel er der en, der løber det hurtigere næste år. Ikke? Og det samme gælder, hvad man kan og ikke kan spille. Altså dengang Tchaikovsky skrev sin violinkoncert, fik han jo at vide, at den var umulig at spille. Nu spiller alle den. Og da jeg skrev min første marimba-koncert i sin tid, der blev den betegnet som uhyggelig svær. Nu spiller alle percussionister på konservatoriet den. Altså det vil sige, at der bliver indvundet et nyt land hele tiden. Og det synes jeg er interessant. Altså jeg har virkelig et billede af solisten i mit hoved, når jeg skriver. Senere er der jo mange andre, der spiller mine koncerter. Så det skal jo altså, hvad skal jeg sige, holde, uanset hvem det er, der spiller det. Men for eksempel, da jeg skrev bratschkoncerten her, jeg havde, da jeg skrev den, ikke hørt Anne spille en eneste tone. Men jeg havde til gengæld mødt hende og snakket med hende, og havde fået et indtryk af hendes personlighed, og hvad for nogle ting, der interesserede hende musikalsk osv. Og de ting var inspirerende. For eksempel sagde hun til mig, ja, der er jo 2 slags musik, jeg hører mere end så meget andet, og det er bebop og heavy metal. Og der er ikke ret meget bebop eller heavy metal i koncerten, men alligevel var det inspirerende for mig. Og jeg fik et helt klart billede af hendes originale og sjove personlighed, som jeg kunne bruge som et afsæt. Altså det er nogle gange meget pinefuldt, det tror jeg alle kunstnere kender, at begynde. Fordi man har alle muligheder, men det er jo næsten det samme som ingen muligheder. Altså det vil sige, at det største arbejde for mig som komponist, det er i virkeligheden at få fat i en eller anden rød tråd, som jeg tror på. Og når jeg så ligesom har fået fat i den lille flig af en idé, så er det sådan set et spørgsmål om at begynde møjsommeligt at trække linen ind, og så håbe, at der er en fisk i den anden ende af linen. Så man behøver ikke at skulle skrive hele verden ind i ens koncert. Nej, det kan man ikke. Lige præcis. Og det er jo sådan noget, jeg finder ud af, når jo ældre jeg bliver, at da jeg var yngre, der ville jeg hver gang vise det hele. Sådan har jeg det ikke mere. Nu vil jeg gerne have for eksempel bratschkoncerten til at have helt sin egen identitet. Og den er helt anderledes end den koncert, jeg skrev sidst, nemlig det var en dobbeltkoncert for blokfløjte og saxofon med Michaela Petri og Benjamin, som vi lavede i Odense for 2-3 måneder siden. Det var et helt andet stykke, men selvfølgelig med mit fingeraftryk på. Altså jeg har jo en stil, kan man sige. Det er jo ikke noget, jeg selv tænker meget over, men det har jeg jo selvfølgelig. Og det er jo en stil, som ligesom er et produkt af alt det musik, jeg har beskæftiget mig med i mit liv. Det har jo på en eller anden måde haft indflydelse på det. Alt det, jeg har elsket, altså lige fra kubansk musik til tyrkisk musik til Beethoven og så videre, og så videre. Det er Ellington, det er en kæmpe lang række. En kæmpe masse musik, og det bliver jo ved at udvide sig hele tiden. Det er uendeligt, så meget god musik, der findes. Og på en eller anden måde, så bliver man jo inspireret af det hele, hvis man beskæftiger sig
grundigt nok med det. Jeg har en lille bitte idé, nogle toner, altså som for eksempel her i bratschkoncerten, det kom jo af starten, som er det der... Det var ideen. Og så begynder det at pible ud fra den ene idé. Jeg vil sige, hver gang at jeg begynder et nyt stykke, så er det jo lidt ligesom at opfinde den dybe tallerken igen. Altså det er... selvfølgelig har jeg en erfaring efterhånden og så videre, alt det der, men det tæller alligevel ikke rigtigt, når man sidder og skal i gang med et nyt stykke, så er det så er det altid en kæmpe udfordring. Fordi hvem siger, det lykkes? Altså, og det skal jo lykkes. Og jeg bliver ved til det lykkes. Altså, det er jo et stort arbejde at være komponist. Det er et stort arbejde. Og det tager mange timer at få det sat rigtigt på plads. Og nu for eksempel i bratschkoncerten her, der havde jeg helt klart en idé om, at jeg ville have 2 temaer. Et hovedtema og et sidetema. Og de 2 temaer skulle gå igen i resten af koncerten. Der er kun de 2 temaer i hele koncerten, og de bliver ligesom vendt og drejet i løbet af det ene forløb, som koncerten sådan set er i. Ikke? Men så derfor, for at vende tilbage til dit spørgsmål, at jeg vil gerne altid skrive det næste stykke og lykkes med det. Og jeg synes jo, at altså mine krav til mig selv og til det, jeg laver, bliver højere, jo ældre jeg bliver, kan jeg mærke. Altså, hvor jeg tidligere godt kunne sige, ja, nu er den sgu færdig, det er. Og det havde selvfølgelig også en charme at, ligesom at gøre det på den måde, fordi tingene nogle gange virker utrolig friske og fulde af det der gå på mod. Men nu vil jeg gerne have, at det er gennemarbejdet i alle detaljer, og jeg bliver ved med at lave om i det. Fordi at jeg føler et ansvar, meget stort ansvar overfor, dels at der er en solist, der bruger x antal, mange timer på at arbejde med det, og at man sætter et stort orkester i sving, stort maskineri. Det skal ligesom have en vis tyngde, for det er det værd for folk at beskæftige sig med. Ikke?